Har du tænkt på, at vi bruger en tredjedel af livet på at sove? Har du tænkt på, hvorfor det er sådan? Vores krop er i konstant forandring. Og behovet for at hvile er med os hele vejen. Når du ligger dig ned, søger kroppen automatisk efter den bedste stilling til at restituere. Og når du sover godt, bygges musklerne op igen. Nye celler dannes, og hjernen bliver rekalibreret. Vi er alle forskellige. Unikke. Det bør din seng også være.